Ja, velkommen tilbage her til Horsens. Så det er bestemt ikke billeder, vi er vant til at se af Brøndbys spillere, Brøndbys træner Alexander Zorniger i forhold til fansene. De er selvfølgelig foran Martin 2-0 et langt stykke af vejen. Jamen, så sker der noget. Det kommer vi til at kigge på lige om lidt og spiller altså kun 2-2. Og så er det de her billeder. Selvfølgelig spillere, der er paralyseret. En træner, der måske ikke helt ved, hvordan han skal gribe det her an. Og det forstår jeg egentlig godt, for vi er slet ikke vant til at se de her billeder af spillerne, staben i forhold til fansene. Nej, man kan sige, at de også kunne have haft medgang hele året. Det har været en positiv historie. Og jeg kan jo et eller andet sted godt forstå fansene, at de er lige så skuffede og paralyseret, som spillerne er. Men de må også forstå, at jeg tror ikke på, at der er nogen, der er mere skuffet i det øjeblik, end spillerne selv. Fordi de ved, hvor meget arbejde de har lagt i det her projekt fra dag 1 i træningslejren. Og de gør det jo absolut ikke med vilje. Nej, vi skylder selvfølgelig også at sige, Martin, at langt størstedelen af fansene ender egentlig også med at klappe, når nu Brøndby-spillerne og staben stiller sig ud på denne her lange række. Men det står selvfølgelig mejslet i det, de har tørstet efter igennem så lang tid, de her Brøndby-fans. At i 88. 20. minut, vi snakker, at der bliver reduceret til 1-2. Det er jo også til at tage og føle på, hvad de går igennem på lægterne lige nu. Ja, men det er det der. Ingen tvivl om det. Og man kan bare kigge på dem, altså. De tror ikke deres egne øjne. Brøndby havde kampen under kontrol. Der var en periode midt i anden halvleg, hvor de var en lille smule presset, men for at stormen af. Og så handler det sådan set bare om at spille kampen færdig. Ikke risikere noget som helst. Og det formår de alligevel at formøble til sidst. Vi ved jo, en scoring til 1-2, også i sidste minut, jamen så kommer de der 3-4-5 minutters tillægstid, og de giver altid så nervepirrende. Altså ligegyldigt, hvor meget man har været i kontrol i hele kampen, så vil der altid blive panik på til sidst, og der skal bare en lille bitte ting til, før det går galt. Han stod så fremragende med tre kanonredninger i første halvleg. Frederik Rønnow må selvfølgelig se sig så passeret to gange, og det hele står selvfølgelig også malet i hovedet på spillerne. Lad os lige prøve en gang også at kalde nogle billeder frem af Alexander Zorniger, Nørregård selvfølgelig anfører her. Zorniger, det virker som om, Martin, at han faktisk ikke rigtig ved, hvad han skal stille op lige her. Han virker også en lille smule vred, hvis ikke jeg tager fejl. Joachim Boldsen skal selvfølgelig tale med ham efterfølgende, og kan selv spørge ham. Men han virker også en lille smule chokeret over det her. Det tror jeg også, han er. Altså, jeg tror, han er chokeret over en lille del af fansens reaktion, deres opførsel. Klapper ud mod dem, som trofaldt klapper ned mod holdet. Det er de fans, som han har et rigtig godt forhold til at have haft hele den her sæson, også sidste sæson. Så jeg tror måske, han har forventet, at i sådan en svær situation som det her er, hvor det er jo en kæmpe spand koldt vand i hovedet på spillere, på trænere, på ledere, også på fansene, at de måske havde været i samme båd, at der ikke var blevet peget fingre og piftet af dem med det samme. Lad os også lige prøve at kalde billederne frem, Martin, af den her velkendte rundkreds, de stiller sig ind i med Zorniger, og han, vi ved selvfølgelig ikke, hvad han taler om igen. Boldsen kommer til at tale med ham senere, men hans kropssprog, hans attitude fortæller jo selvfølgelig en hel masse og en flok spillere, der står helt stille. Men Martin, du har jo prøvet en masse i din karriere også. Det er næsten heller ikke til at bære at være spiller i den her situation. Nej, fordi jeg smidte det i sidste minut, sidste sekund. Og altså, var de kommet bagud i første halvleg og tabt kampen på det, så har det måske været stadigvæk en kæmpe skuffelse, men måske nemmere at acceptere. Det her er det værste, der sker for et fodboldhold, det er, når modstanderen scorer i sidste minut, for du har ikke muligheden for at gå op med en sidste kraftanstrengning, så måske score et mål mere. Det havde Brøndby ikke tid til. Og jeg kan godt forestille mig, hvad de står. Altså, der må være tomt, virkelig tomt inde i deres hoveder. En kæmpe skuffelse. Alle står garanteret og tænker, kunne jeg ikke bare have gjort lidt mere der, eller lidt mere der, for at have undgået det? Og så har de samtidig en træner, som sikkert har fortalt dem, at der manglede lige det sidste. Kasper Fisker, kan du sætte nogle ord på, hvad det er, du tænker lige nu? Ja, jeg er fuldstændig tom inde i lige i øjeblikket. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Altså, Vi spiller en god kamp, fører 2-0, og hvad det er, der gør det, det har jeg pisse svært ved at sige lige nu, fordi at jeg synes, vi kæmper med alt, hvad vi har, og alligevel så får de scoret 2 mål i de sidste par minutter. Det er selvfølgelig tungt. I stod inde i jeres berømte cirkel, og det så ud, som om Zorniger talte med meget store bogstaver. Hvad sagde han til jer?
Jamen selvfølgelig, han er ikke tilfreds, det er ikke næsten, der er alle omkring holdet lige nu og i holdet. Altså, kæmpe skuffelse, det kan vi ikke, det kan vi ikke sige nok gange. Men han sagde også, at vi har en kamp mere, og det skal vi huske på. Og vi kan trods alt stadigvæk nå det. Vi har selvfølgelig spillet os i en meget dårlig situation med de to mål der, men vi har stadigvæk en chance, og den skal vi selvfølgelig gå efter. Når du ser fansens skuffelse og frustration, forstår man det, eller hvad tænker man? Det er sindssygt hårdt. Det er selvfølgelig noget af det værste, jeg har været med til som fodboldspiller lige nu. Nok det værste, men vi skal huske på, at vi har stadigvæk en chance, og den skal vi gå efter, selvom at skuffelsen er ekstremt stor lige nu, så skal vi gå efter den chance. Det skylder vi alle fansene og hele klubben. Ja, nu kan I altså se bag os, der står heroppe, hvor vi står, at nu er der altså selvfølgelig en lille flok af de her Brøndby-tilhængere, som er løbet ind på banen indtil videre. Altså ikke noget drama i sig selv, og det er selvfølgelig ikke godt nok, at de løber på banen. Men Per, hvad er der? Altså, det er fans med store frustrationer, som løber på banen her, som jeg sagde til Martin før, da vi kom ind på nogle andre billeder. Det er jo slet ikke billeder, vi er vant til at se fra denne her sæson, og vel et godt billede på det, der også går gennem fansene. Ja, hos alle Brøndby-fans, hos alle, det er klart, at det her, det var en kolossal nedtur, altså uden sidestykke, vil jeg sige. Noget lige at sige det til Carsten Værre, fordi jeg føler egentlig ikke, jeg har set et dansk mesterskab, jeg kan i hvert fald ikke huske det, blive afgjort på denne her måde.